synes, det er sjovt. Jeg kan slet ikke håndtere det. Ad, prøv at se. Optager den. Ja. Ad. Min numse. Jeg har faktisk fået falde ned og brække alle knogler og gebisser. Min mave. Du ligner en, jeg går i klasse med. Det er min næse. Jeg har brækket min næse. Den sidder lidt skævt. Bare lidt. Hallo, jeg er Picasso. Jeg er sådan Picasso-maleri. Nej, hallo, har du set fosterhjem for fantasivenner? Jeg hende der den onde. Vi skal prøve en anden. Ej, hvor ser du sød ud. Du ligner en, jeg kender. Det kan jeg lige sige, du ligner en, jeg kender. Mia.